sidde fast. Nogle gange er der sådan nogle små veje til højre og venstre, som ikke er med på mappen. Dem er der mange steder. Ikke lige her. Jeg synes, man lige pludselig ser, at der er lige pludselig en lille vej til højre og venstre. De kan godt nogle gange føre op til den lille by eller et eller andet mærkeligt, de har bygget for sjov. Jeg har prøvet at downloade den der downlist, det siger mig et eller andet, det var rigtig mange år siden, så det er nok et gammelt spil. Jeg kan godt huske det der med, at man kom ind til sådan en by, og så skulle man klikke på en masse, så gad jeg ikke mere, man kan ikke komme ud. Og så Uninstall, jeg tror det var det samme, det er mange år siden. Jeg skal købe det der, der hedder Satus Factory, som YouTuber Gex også spiller sammen med Benny One. Det så meget sjovt ud, men det er ikke sikkert, at jeg kan finde ud af det. Det er også på Epic Game. Jeg tror, det er et beta. Jeg tror, det hedder Satus Factory. Det er ligesom sådan lidt, det der Factory-spil fandt jeg aldrig ud af, hvordan det virker. Jeg downloadede en demo, men jeg fattede ikke, hvordan det virker. Det er ikke sikkert, at jeg kan finde ud af det der Satisfactory. Det er ikke alle spil, jeg kan finde ud af. Der er andet kæmpe online spil, jeg har glemt navnet på, men det kan man kun spille, hvis man er med i en sådan et guild eller en klan. Man kan ikke spille det solo, så det gad jeg simpelthen ikke. Yes, fordi de der ting, man skin og sådan nogle ting, man solgte, det kan man kun sælge, hvis man er medlem af en et guild eller en klan et eller andet sted. Så kan man kun sælge via guildshops og sådan nogle ting. Så det opgav jeg, det har jeg også lavet video om. Jeg har bare kendt navnet på det. Det så altså meget godt, at man kan bygge sit eget hus og alt muligt. Store borger og sådan nogle ting. Space Engineers kom jeg aldrig i gang med. Medieval Engineers vil jeg gerne have. Men ellers kan jeg også godt lide bilspil, men jeg har ikke noget rats, så jeg kan godt. Jeg har Dirt Rally. Det har jeg uninstalled. Jeg har kørt lidt. Jeg tror, jeg har uninstalled det Dirt Rally. Men jeg har købt mange spil, der har været på min, der er kommet billigt til 60-80% som jeg ikke har fået spillet, men ikke sådan nogle store titler. Desværre, jeg har ikke brugt sådan vildt mange penge på spil.
på år. Fordi jeg har altid haft problemer med min økonomi nu. Ja, så bruger jeg altså ikke 500 kroner til spil, når jeg mangler penge til cigaretter, mad og alkohol. Det gør jeg altså ikke. Jeg kan jo nemt bruge 5.000 kroner til spil på Steam. Det er ikke noget problem. Så er vi her. Helikopter, vi skal hente, den er der. Røde helikopter der. Hos PostNord. Yes. Jeg mener, at den skal måske ned på havnen. Jeg tror, den skal ned. Der er sådan en totalt mærkelig svær måde, man skal aflevere den ned på en havn. Jeg tror, det er der. Yes. Det er så forkerte vej, jeg drejede her. Så langt op, men til gengæld er det en flot tur. Jeg tror godt lige, vi kan komme rundt her. Det er jo simpelthen for at få lidt tid til at gå, fordi jeg har altså nogle, jeg sidder klogere alene her hele dagen. Jeg har altså nogle lange dage. Så hvis vi burde finde noget andet noget, der var mere interessant end det her Euro Truck, der har jeg altså brugt 2.000 timer på. Men så må jeg finde et andet spil, så må jeg prøve med noget Hitman, der har et gammelt Hitman. Det der larm, det kan godt være rigtig flot, hvor man skal udtænke, hvordan man løser en eller anden mission. Men jeg overgår ikke lige nu sådan nogle totalt komplicerede spil, hvor jeg skal sidde og læse tonsvis af tekst. Det overgår jeg ikke lige nu. Ikke hvis det er helt nyt spil, jeg ikke ved. Og vi mangler benzin. Yes, nu skal det op for Oulu, Torino. Huse det op, der har jeg været mange gange. Nej, det var så ikke dernede i byen, det er ikke dernede i sejlbogen, så det er der, det ved jeg godt, hvor jeg er. Yes, det er en flot tur.
det er jo et spørgsmål, om jeg skal køre den nu. Det tror jeg ikke. Klokken 11:45. Så. Men vi skal nok lige sove en enkelt gang inden. Jeg ved ikke, om der er tid til det i turen. Jeg kører bare nu. Jeg begynder ikke det der at kigge rundt af nu. Det har jeg ikke lige stået til det i dag. Skal op mod kemi. Og kemi. I sin genre er det her det bedste. Der er ikke andre truckspil, som er bedre end det her. Det kommer der nok heller aldrig nogensinde. De har udviklet på det her juletruck simulator, de udviklede. Der sidder jo kæmpe hold mennesker. Arbejdet på det her mange år. Det koster jo 100 millioner at udvikle. Faktisk noget brændstof. Stop nu. Lad os få lidt på. Lad os få lidt på, så vi ikke står over et eller andet mærkeligt sted. Men jeg kan godt lide at køre heroppe nordpå. Og i Sverige, Norge og Danmark kan jeg godt lide at køre. Jeg har ikke tænkt mig at bruge så meget tid mere på det her. Jeg har brugt nok tid på det her. Der er mange flotte Island også, og vi har jo været der mange gange. Jeg har også været Anton Transport her, tror jeg, været på Island, i hvert fald en gang. Hele vejen rundt også. Jeg har været alle steder, også været Rusland, og været helt nede i Kazakhstan med den her.
jeg har jo sådan fået mere ud af at prøve så nogle ret nye spil, jeg ikke har prøvet. For eksempel sådan et gammelt Hitman-spil. Selvom det er nogle år gammelt, kan det jo godt være rigtig godt. Flot perfekt. Nej, det der Downless, det uninstaller jeg lige. Også det er ikke et spil, jeg kommer til at spille. Men det er nok ikke et spil, man skal spille, hvis man gerne vil have mange views på YouTube. Så er det nok ikke Euro Truck. Hvis man ikke ligefrem er superkendt. Der er mange mærkelige typer, der bare sidder og kører det her og sidder og ævler. Engelsk og tysk og sådan. Ja, så er det kun det her, de sidder og laver der. Også på Twitch, tror jeg, det er. Nej, de kører jo også online en multi-user på Truckers MP. Der er voice, der kan man køre i konvoj, og så sidde og chat. Og så kan man være medlem af forskellige truck-firmaer, virtuelle truck-firmaer. Har de sikkert forum og sådan ting. Det er det, jeg snakker om her, der er en vej ned her. Men det gør vi altså ikke nu med en trailer på. Kører 2-3 minutter gang, og man skal dreje til højre og venstre 5 minutter gang, så det er altså meget rart at køre heroppe. Her kan man faktisk få lov til at køre, når man skal dreje til højre og venstre hele tiden. Bare skulle køre 48 minutter. Så den splitter om lidt, så jeg skal køre lidt mere videre. Det er 48 plus 24, det er 10 og 12 minutter. Det er 3 dele, det må være nok. Kører ikke mere end det, da jeg er sådan lidt træt. Det var mere for bare lige for at lave noget andet.
kører lige en 20 minutter mere, par 20 minutter, så stopper jeg. Bare stop nu. Så er det 2 dage. Jeg har ikke sådan specielt lyst til at køre i dag. Klokken er også 11:03. Yes, lad os gøre det. Yes, god dag. Det var bare de 2 dage her. Og nu ringer kirkeklokkerne. Kan I have en god dag? Og yes, god Christian Himmelfartsdag. Jeg vil bare ligge og kloge Netflix resten af dagen. Kort.